Goddag, jeg hedder Tom Jensen. Jeg står for skolepraktikken her på Hotel- og Restaurantskolen. Skolepraktik er en mulighed for, at når man efter grundforløbet ikke har fået en uddannelsesaftale med en arbejdsgiver, så kan man starte i skolepraktik her på skolen. Så det vil sige, at man efter 2 måneder kommer i gang med sin uddannelse, frem for at sidde derhjemme på sofaen og se fjernsyn. Og den fungerer på den måde, at man møder her klokken 7 hver dag og har en ugentlig arbejdstid på 37 timer, ligesom ude i det virkelige liv. Men hvis man har bestået sit grundforløb, det er nøglen til at komme ind i skolepraktikordningen. Og det bliver man tilbudt 1 gang og kun 1 gang. Hvis man så mister en uddannelse, hvis man så har fået en uddannelsesaftale, og man mister den, jamen så kommer man ind i skolepraktikken, fordi man skal stadigvæk blive ved med at være under uddannelse. Man skal ikke bare stoppe. Kan man enten være kok, man kan være cater, man kan være smørrebrødsjomfru, eller at man kan være ernæringsassistent. Det er de 4 uddannelser, der bliver tilbudt skolepraktik i. Når man er i skolepraktik her på Hotel- og Restaurantskolen, så får man et beløb, der hedder 6.721 kroner om måneden, som man skal betale skat af. Man skal ikke betale arbejdsmarkedsbidrag af det, altså man skal ikke betale de 8%, men 6.721 kroner, som man skal betale rent skat af. Så er der det, at når man er her på skolen, så spiser man jo mad, morgenmad og frokost. Det bliver man beskattet af for 25 kroner om dagen. Men så kan man sige, at hvis man betaler skat af 25 kroner, så betaler man 12,5 kroner for at spise morgenmad og frokost. Og det må man sige, det er vist meget billigt. Men det er en ydelse, det er ikke nogen løn, det hedder en ydelse, og den er bestemt af finansloven, og bliver reguleret 1 gang om året.